Ja, hver dag i 14 dage måske. Jeg fik lov til at være det, der hed, dengang hed Floor Spot. Det vil sige, den der får lov til lige at spille 4 numre foran det publikum, som ægte stjerne har sørget for at være til stede. Og det er en meget vigtig del i ens musikalske opdragelse. Og heldigvis, jeg tror, Paul fik 1.500 kroner per aften, og jeg fik 300 kroner per aften. Og jeg synes, det var en formue, altså dem jeg fik. Og Paul insisterer indtil flere aftener på, at vi skulle tage sammen hen på en lille beværkning, som hed, tror det hed Sluk Efter, og udligne vores honorar i elefantøl. Jeg vil sige tak for Paul. Jeg vil gerne synge en sang, som handler om en akrobat, som kom til min hjemby, da jeg var en lille dreng. Og ved den lejlighed fik det også en vis relation til Paul. En akrobat, som har gjort det til sit arbejde og kravle op i en 30 meter høj mast og hoppe ned i en let opredet karknud. Det er selvsagt et arbejde, der på et tidspunkt får en dramatisk og brat afslutning. Og det skete en sommerdag, sen sommerdag i 1968 på Havmarken i Frederikshavn. Det er ikke sikkert, at jeg kan huske hele sangen, men den er også så lang, så det gør ikke. Det bliver hurtigt færdigt. Jeg har ikke spillet den længe i hvert fald. Med lidt spyt på sin tommeltot, tørt mor mit ansigt er for snørt. Snot er vred, fordi jeg vil fortælle om en ponyhest, jeg lige har set. En ponyhest, der leger med en dreng, men de gamle fatte ingenting. Det eneste gamle, de var kommet for at se, det var Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Vi trak videre med strømmen, som en billig fnug støv. Det eneste, jeg kunne se, var voksen bukserøv. Så blev jeg løftet op på himlens tag, op på fars skulder på en sommerdag. Der var strive markiser, så langt jeg kunne se, og søndags tøj med rigtig mand for at give. En mand, som stod op, kom og give en skærv til borgmesteren, der løfter de 7 små dværv. Eller døv stum konje, der forsøger at danse til Paul Dissing, der vil prøve på at synge imens. Vi venter på Tivoli's gode attraktion. Tårnspringer Thomsen fra Tostro. Der var folk helt fra Skagen og Aalborg af. Vi stod og kloge med nakken lagt helt tilbage. Trykket til jorden af det vanvittige syne. Tårnspringer masten højt over byen. Det var som 1000 års stilhed endelig lette. Der blev fuldstændig stille, da en højtaler skrattede. Damer og herrer i den her bitte by, jeg er klar til en mand af verdensryg. Om et øjeblik vil han begynde at kravle op for at springe ud op fra mastens top. 30 meter ned uden sikkerhedsnet, for jer sætter han sit liv på et bræt. I 3 dage har han pur nægtet at springe, simpelthen på grund af for mig at vinde. Oven i købet verdens eneste mand, der kan nøjes med at lande i en bitte spand vand. Ja, gud, er det farligt. Det er faktisk uforsvarligt. Vi må have fuldstændig ro, så tag nu godt imod. Tårnspringer Thomsen fra Tostro. Så i det samme kommer nu af sit skur, som en sjældent dyr, der kommer ud af sit bur. Sammen med ham kom en bitte fin mand, der virkede nervøs, som var det ham, der skulle springe. Det var svært at høre, hvad den bitte mand sagde, men jeg tror, jeg vil spørge ham, hvis jeg ser ham i dag. Tårnspringer Thomsen virker nærmest lidt skræmt, den bitte mand virker også beklemt. De peger på flage i mastens top, folk begynder at råbe, kom nu hop. Det flere tal, der kræver, er umuligt at stoppe, så Tårnspringer Thomsen begynder at kravle op. Han hed faktisk kaptajn Jamieson. Men det var der ingen, der kunne sige derfra, hvor vi kom. Vi var fuldstændig ligeglade med, hvad han hed. Det eneste, vi ville se, var en mand, der faldt ned. Vi kaldte ham Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Vi kaldte ham Tårnspringer Thomsen fra Tostrup. Uover havet var himlen sort. Tårnspringer Thomsen stod ved himmelrigs port. Som en gang en håndværker på sit kors stod han stille lidt med armen spredt på tværs. Som en gang en håndværker i Palæstina var han halvvejs en helt, halvvejs noget man kunne grine. Så var der en, der sagde, nu springer han vist.
Mor var det lidt på den gamle slips. Så holdt hun vejr med åben mund. Jeg så, hun tog fat i den gamles hånd. Hendes knogler blev hvid, i det hun fik fat, og han løsnede slipset, som hun ellers lige havde sat. Nu er det samme fra toppen af sin tårn, springer med sprangtårn, springer tomsen fra Tostro. Vi så ham flyve som en udstrakt pil, skudt ud af himlen som en Wilhelm Tell. Han voksede i os, jo mere han faldt, men halvvejs ned var der noget gik galt. Han baskede med armen, som om han fortrød, imens han nærmede sig jorden med en vislende lyn. Han landede i bassinet som han skulle, men han ramte os jorden, så den runger endnu. Og der rimmer en kirk, ringe solen ned, så flænste himlen af vanvittig skrig. For tårn springer Thomsen fra Tostro. For tårn springer Thomsen fra Tostro. En stilhed, jeg husker fra før jeg blev født. Så stille som de bønder, han aldrig fik bedt. Ham, der solgte pølser, fik sig banevej. En tyk bimme mand i netundertrøje. Vi så ham kravle op i det bitte bassin, og da han langt om læg kom op igen. Så bar han på bylden af den livløse mand, Tom Springer Thomsen fra Tostro. Der blev sagt, Poul Dissing, han skulle synge, sæt mere hjem og lige have spurgt Poul, om han kan huske, hvad han gjorde. Jeg kan ikke huske det. Ja. Det er jeg glad for, så kan vi komme videre. Snart kom det kort på en maskine igen. En sort dag i business, men the show must go on. Og i avisens dækning den følgende dag, var det ham, der så pølser lavede billeder af. Hans penge de blev våde, da han prøvede på at ride. Det tårn springer Thomsen fra Tostro. Jeg redde mig en lussing i stedet for en is. Ved at sige, vi var udvalgt blandt tusindvis. Til at se en tårnspringer slå sig ihjel. Selvfølgelig med lort, men han valgte det jo selv. Og hvem kan forstå, når man kun er en dreng? Der findes mennesker med en djævels drang. Det til at blive husket som mere end sin far. Men hvem så end hans far han var? Måske den første i flokken, der sprang ud en gang. Blandt tårnspringer Thomsen fra Tostro. Så flyv bitte fugle lige så tosset du vil. Det var det du fik dine vinger til. Vi andre må nøjes med at forstå, vi bliver sat her på jorden for at krybe og gå. Vi skal fortsat knokle for det daglige brød, og vi skal fortsat slubre i lunken grød. Og at den slags krumspring skal gå galt, hvor vi mange her i byen, der godt kunne have fortalt. Hvis ellers vi har fået en chance for at snakke, med tårn springer Thomsen fra Tostro. Med tårn springer Thomsen fra Tostro. Med tårn springer Thomsen fra Tostro, ja. Tak til Niels og Allan.